morgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Dag, der vil jeg give dig tre grunde til, at dit site måske ikke ranker på Google. Lad os straks. Kom i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Se, der er grundlæggende selvfølgelig meget mere end tre grunde til, at et site ikke ranker på Google, men der er tre ord, tre ting. Det er en lille forkortelse, som faktisk er værd at bide mærke i. EAT, ekspertise, autoritet og troværdighed. De tre ting til sammen er faktorer, som Google faktisk kigger rigtig meget på. Særligt hvis du sidder i branchen, hvor det er your money, your life. Altså alle de steder, hvor man egentlig kigger på og siger, at det her afgørende for, hvordan du som bruger kan leve dit liv. Her der er det specielt, når det er noget med læge, noget med medicin, noget med helsekost, noget med økonomi at gøre. Hvis du sådan er inden for den del af branchen, så er det endnu mere vigtigt, at du får gjort noget ved de her tre bogstaver. Og hvad er det så? Hvad er det så i virkeligheden, de her tre ting de betyder? Jamen, hvis nu vi starter med et ekspertise, altså hvad er det egentlig, der udgør en ekspert? Der har jeg en masse konkrete fifærd til lige om lidt nogle ting, nogle punkter, som du egentlig kan sige, jamen de her ting her, dem skal jeg i hvert fald forsøge at opfylde. Jo mere jeg opfylder dem, jo større er chancen for, at jeg rent faktisk kommer i mål med det her. Men det er sådan lidt en fluffy størrelse. Du kan ikke måle på det. Det er nemmere, hvis man havde et regnestykke, man siger x gange y, det er lige med z, og så kan vi lave flere af den ene og flere af den anden, og så kommer vi til at vokse. Sådan fungerer det ikke med de her krav. Og derfor er der rigtig mange, der sådan ikke rigtig ved, hvad det er. Det bliver hurtigt en fluffy størrelse, og tænker, at det gør vi ikke noget ved, det kan være lidt ligegyldigt. Men faktum er bare, at konkurrencen ud er bestemt ikke blevet mindre. Hvis du gerne vil ranke for dit website, så de her tre værdier er altså ekstremt vigtige for dig. Ekspertise, det giver næsten sig selv. Autoritet. Det at blive en autoritet på et område hænger selvfølgelig sammen med, at man bliver anerkendt som en ekspert. Men du kan også sige det sådan, en autoritet er også en, der er anerkendt af andre eksperter. Og det er en af de ting, som vender tilbage til lige om lidt. Men den sidste værdi, den står lidt for sig selv, tror jeg, i hvert fald i min optik, og også når man sådan kigger rundt, hvad der er blevet skrevet på de forskellige fora derude, nemlig troværdighed eller trustworthiness, som de jo kalder det på Google-sprog på engelsk. Troværdighed. Hvad handler troværdighed om? Jo, men troværdighed, det handler om, at du i dine tekster og det indhold, du har liggende på dit site, kommunikerer troværdigt. Og det har måske også lidt at gøre med det her med at være ekspert, og lidt af noget at gøre med, at man ikke altid behøves at lave tekster, der er salgsrettet. Det er faktisk et af de tip, der også ligger i at fremstå som ekspert, det er, at du ikke altid laver dine tekster, så de er mindet på salg. Hvis det er, at du skal komme til at rank højt i Google på noget lidt nørdet noget, man kunne forestille sig, at du har en butik, hvor du sælger noget tekstil, eller du har en butik, hvor du sælger noget hudcreme, hvad det nu kan være, så er der jo helt sikkert, for eksempel tager vi i tøjbranchen, jamen der kan det være bambusfiber, det er sådan lidt til nye sorte. Jamen hvad er der fordele og ulemper ved bambusfiber? Hvordan bliver de dyrket, og hvorfor er det en god idé at have dem her i tøj? Hvad fordel giver det mig som menneske, at jeg har bambus, for eksempel bambustrømper på, eller en t-shirt af bambusfiber? Jo højere indhold, hvad betyder det? Hvis du sidder og har en butik, hvor du handler med kosmetik, eller med hudcreme, eller shampoo, eller hvad det nu kan være, noget i den retning, jamen der er jo vid mulighed for at fremstå som ekspert. Hvis man dykker ned i det og siger, lige præcis den her har ikke nogen, nu jeg ved ingenting om det, det er bare at sige, den har ikke nogen parabener, jeg tror, hvis der er nogen, der, det er vist moderne. Den her shampoo har ikke nogen parabener, og det betyder det og det og det, og det giver dig de og de fordele, osv., og går helt ned dybt med det, og virkelig rånørder det her, uden at det bliver en salgstale. Så vil du fremstå mere troværdigt. Det at fremstå mere troværdigt betyder også, at hvis du kigger sådan overordnet set, hvis du slår af de her tre EAT-krav sammen, altså det her med, at du er ekspert, du er en autoritet, du er troværdig, så har det også noget at gøre med, at du får nogle indgående links til dit site fra andre eksperter. Det vil selvfølgelig være super fedt. Og så kan man sige, hvad er en ekspert i det her marked? Jamen, en ekspert i et givet marked kan jo godt være en modeblogger, det kan være en, der skriver om helsekost. Det kan også være, at du er så heldig, at du kan få en artikel nævnt i den lokale avis, eller endnu bedre i en af de landsdækkende aviser.
at få den online, hvor dit site bliver nævnt, hvor du måske som navn, dit navn bliver nævnt i forbindelse med dit site. Forsøg at komme til at fremstå som en ekspert. Take the marker, han har sagt, the man with the marker makes the money. Det er dig, der skal styre tusind, når du står ved tavlen. Det er så vigtigt, at du kommer i de her medier, hvis du kan komme afsted med det. Og det vel at mærke er en ros af dig som en autoritet på givet område. Og så vil jeg sige, jamen, kan man blive autoritet på t-shirt? Ja, det kan man næsten med garanti godt. Medierne hungrer efter eksperter, og hvis du kan fremstå som ekspert omkring, hvorfor en t-shirt er mere miljøvenlig end en anden, eller man har lavet noget, hvor det måske er noget genanvendeligt materiale, hvad det nu kan være at komme i medierne den vej rundt. Det betyder rigtig meget at få de her, at man bliver nævnt i de her meget store medier, for så fremstår du pludselig som ekspert. Du bliver mere troværdig. Du kommer til at fremstå inden for det her EAT-krav, som måske godt kan være lidt en fluffy størrelse for dig. Det vil selvfølgelig være super fedt, hvis man kunne blive listet i Wikipedia. Det kniver måske nok lidt. Det er ikke så nemt, som det kan være. Men du kan også skrive nogle rigtig fine artikler, og måske komme ind i Google Knowledge Graph, og der måske komme til at fylde lidt, som er sådan en slags Wikipedia, hvor Google sådan set også samler op på alle de her viden her. Jeg tror ikke, det er nemmere, og jeg tror bestemt heller ikke, at det er noget, man lige gør, men der er nogle muligheder for at lede efter det. Men jeg kan sige, Wikipedia og Google Knowledge Graph er måske lidt sådan top, det allersværeste, top sværeste, ved sådan noget. Det absolut sværeste, du kommer til at ranke i. Men du kan sige, hvis nu du tager de lokale aviser, de lokale medier, som du har, eller endnu bedre går op i noget landsdækkende, eller nogle medier, som beskæftiger sig med lige præcis det emne, som du har med at gøre i din webshop, hvis du kan blive nævnt der, jamen så vil du fremstå som ekspert og en autoritet, og du vil få troværdighed på det område her. Det giver jo næsten sig selv. Man henvender sig jo altid til eksperter og får godt råd. Og der er det så, at man ligesom kan komme videre til den næste del. Og det er lidt det her med at sige, jamen, pas nu på, at når du sidder og skriver dine tekster, de må ikke være for salgsrettet, men der skal også være høj kvalitet i dine tekster. De skal være læselige, de skal bringe den her viden videre, som du sidder med. Det er ekstremt vigtigt, at du får den der viden formaliseret, altså at du får den formaliseret, sådan at folk, de kan finde den, og den er nem og tilgængelig på dit website. Og det er jo det der med, at man skal passe på, at man ikke altid bliver sælgerne. Det kan være, at man ved så meget omkring sine produkter, så lav nogle blogs, som ikke er sælgerne. Der er ikke nogen pris på, der er ikke nogen købknap, der er ikke alt det der kom i kurs. Noget. Det er en decideret blog, ikke engang landing page. Det er en blogside, hvor du øser ud af din viden inden for et helt vildt nørdet felt. Lav sådan et blogindlæg, 300-400 ord max. Lav nogle stykker af dem, og kan lave rigtig mange af dem, så vil du med garanti opfylde de her krav på et eller andet tidspunkt, når du begynder at ranke på din blogindlæg og fremstå som ekspert. Og husk nu ikke at kopiere dine egne tekster. Det er simpelthen for dumt. Det er godt, at man sidder og tænker, ja, men nu laver jeg, så twister jeg lidt, og så kopierer jeg lidt, så twister jeg lidt og sådan noget. Men originalt indhold er bare ekstremt vigtigt. Man kan sige, jamen, er originalt indhold, hvis du har skrevet et emne, og din konkurrent har skrevet et emne, jamen så er det jo ikke sådan, at du har kopieret vedkommende, og du får ikke dobbelt content på den konto, men unikt indhold, noget du har skrevet, ikke noget du har fået fra en leverandør, betyder bare rigtig, rigtig meget. Hvis du generelt bare har leverandørtekster liggende på dit site, jamen så er det jo ikke dig, der er autoriteten, så er det jo ikke dig, der ved noget om det her, så er du ikke eksperten på området. Det kan godt være, det er troværdigt, det der står der, fordi det er jo selvfølgelig leveret det fuldkommen korrekt indhold, men du opfylder ikke kravene til EAT, altså der mangler som et E og et A, og derfor er det vigtigt, at du får skrevet dit indhold selv. Det giver dig ganske enkelt en fordel, og det betyder rigtig meget for din ranking på Google. Så er der jo selvfølgelig den her med, at vi skal undgå en bounce rate, der er for høj. Og det har noget at gøre med, at når folk de rammer dit site, altså de rammer et nørdet, super nørdet blogindlæg, man har skrevet, det er virkelig godt skrevet, der er godt med indgående links fra andre eksperter. Det kan være en modeblogger, der har skrevet noget. Det kan være nogen, der har citeret noget af det her. Og der ligger et citat på et andet site med et link over til det. Det er jo super fedt, hvis man kommer afsted med at få det klaret. Så er det jo virkelig en blåstempling af dit indhold. Så handler det altså om, at folk også skal komme videre derfra. Og der kan man jo lave forskellige ting. Man kan for eksempel sige, at nede i bunden af ens
ens blogindlæg, jamen der kan man lige lægge, læse flere blogindlæg om emnet her, eller hvad man nu vil nede i bunden, om lige har en mulighed for at klikke videre rundt på sitet. Sørg for, at sitet er lækkert, når man kommer ind på det. En tekst alene er ikke altid nok til at holde folk på sitet. Tænk lidt UX ind i det her, user experience. Det er vigtigt, at man oplever, at det er lækkert, når man rammer sitet. Hvis det ikke er lækkert, så forsvinder folk igen. De ryger ind på dit site, er der i ganske kort tid, og forsvinder. Og så er det faktisk lidt lige meget, hvor god din tekst den er. Og det er jo lidt ærgerligt, hvis man har siddet og bokset med det her. En sidste ting, som du altid skal huske, når du laver de her ekspertindlæg, når du går ind i det her, sådan lidt med hud og hår, men virkelig går til den, sørg for at holde dit indhold opdateret. Det kunne jo være, at du sidder og siger, fint nok, nu laver jeg en 5-7 forskellige blogindlæg dernede af. De her 5-7 blogindlæg, de giver rigtig god mening. De er inden for det her område, og de dækker hele spektret. Så husk at få dem opdateret en gang imellem. Gå ind og skriv lidt på dem, gå ind og skriv om på dem. Kommer der noget nyt viden i branchen? Er der en eller anden, der udtaler sig et eller andet om et eller andet, som måske kan være interessant for dine kunder? Så sørg for at få det nævnt, sørg for at få det opdateret. Frisk, opdateret indhold viser også, at du følger med, og du er den, man går til, hvis man gerne vil have et rigtig godt råd omkring de her ting. Det er simpelthen afgørende. Jeg skal nok lægge en liste hernede under med lidt flere bullets på, som du egentlig kan lade dig inspirere af, at den vil ikke være udtømmende. Det kan ikke lade sig gøre, man kan blive ved med at sidde og opdatere på den liste her, men det handler om for at opfylde de her EAT-krav, ekspert, det der hedder autoritet, det der hedder troværdighed, det er altså dit indhold. Det spiller, og det er på plads, og det er ikke altid ansalgstale. Godt! Det var en lidt nørdet tur i det fluffy emne. Jeg håber, at du har fået noget med herfra, du kan bruge til noget. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af det her, det vil være helt okay, hvis du har det, så er du meget, meget velkommen til lige at droppe det i en kommentar. Hernede under, så vil jeg selvfølgelig følge op på det så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du synes, videoen her den var god, og du gerne vil have lidt mere her fra The Morning Show, så er det relativt simpelt. Det eneste, du skal gøre, det er at trykke på like, trykke på abonner, måske trykke på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en video her fra kanalen. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen næste gang. Ha' det godt så længe. Hej!